Hej Mathias. Hej Cornelius. Vi står her og har set noget U19-bold. U19 vandt 4-3 over Sønderjyske og har altså nu 17 point. 19 point undskyld efter 7 kampe. Og hvad var det du så? Jamen kamp lidt i to forskellige halvleje. Jeg vil sige, vores første halvleje, det var ikke helt godt. Det var meget ufokuseret. Dommeren giver to straffespark til Sønderjyske. Det ene, det synes jeg er meget tvivlsomt med en hånd, men anden halvleje blev delt bedre. Havde chancen til at skulle score mere, og det skulle vi også have gjort, men alt i alt så er det acceptabelt. Kommer lige over stregen, så det er vigtigst. Hvad så du? Du så ikke lige det hele, men... Ja, jeg er kommet lidt ind i kampen. Jeg er enig i, første halvleje var ikke ret godt. Anden halvleje blev bedre, specielt i starten, hvor de fik ligesom most dem, og altså også vundet alle her. Anden halvleje 2-1. Vi kan lige nævne målscorerne. Det var to gange Alexander Simmelhag, altså den angriber, der kom fra Randers inden sæsonen, og var U17 topscorer sidste år. Så her var det en enkelt selvmål af Sønderjyske. Og det sidste var Tamás, vores nyerhvervelse fra Ungarn, der fik sat en kasse ind også. Så en 4-2 sejr, som sagt, 19 point efter 7 kampe. 4-3 sejr, undskyld. 19 point efter 7 kampe og en førsteplads i ligaen, ligesom de jo endte på sidste år som bekendt. Og så i midtugen spillede de mod City. Det blev til et enkelt point, og det gør de jo igen på tirsdag. Hvad er dine forventninger og ligesom status på Youth League? Jeg synes, at vi godt kan tillade os at skrue forventningerne op. Vi har gjort det godt. Også i forhold til City, det er jo, scorer de City i 89. minut eller et eller andet. Så det jeg synes, at vi godt forventer en del. Også nu kommer de til at få opbakning og det hele. Men jeg tror, det bliver... bestemt. Jeg tror godt, man kan få et resultat med mod City her på tirsdag. Jeg er helt enig altså med blandt andet Nour Sasa, der er flyvende, der scorede to gange mod Sevilla. Også en enkelt gang i Manchester. Ikke fik scoret i dag. Han spillede dog kun anden halvleg. Anfører i dag. Det kommer der også nogle billeder op af. Men Nour Sasa har simpelthen sluttet kampen som anfører i en alder kun 16 år. Det er altså fedt at se. Han har virkelig taget nogle store skridt og også været i truppen til et par kampe. Vi mener, at han kom ind mod PSV her tidligere i år. Ja. Så et meget, meget dygtigt U19-hold. De ligger med 7 point efter 3 kampe i Youth League, der jo er den her ungdoms Champions League. Så det ser rigtig godt ud. De fik en uafgjort, som sagt, mod City. Og hvis de kan vinde den, så på hjemmebane, så ser det rigtig godt ud. Hvor mange af de her spillere, vi så i dag, mener du er klar på inden for et halvt år, kan vi sige, til at gå i førsteholdstruppen? Det er svært at sige. Gå ind, altså som i... til at være med i et par kampe, som Jælert og Bøbing osv. har været. Og der vil jeg sige, der er ikke super mange. Jeg tror måske, jeg vil nævne, i hvert fald fra kampen i dag, måske en enkelt to Sasser. Måske en Højlund. Og en Højlund også. Ja, altså Oscar Højlund, der spiller midtbanespiller. Enig, og så skal det også føre til med i historien, at både Valdemar Lund, som jo ikke var med i dag, og William Klem, begge to kunne have spillet U19, men ikke altså var med i dag, fordi det er i førsteholdstruppen. Så der er dygtige U19-hold, men ifølge dig i hvert fald stadig lidt vej, også selvom Simmelhag får sat nogle kasser ind. Så tror vi altså stadig, Odi er en del foran, det skulle han også gerne være. Altså, lige til det, man kan se, Odi han har jo ikke fået noget spilletid mere eller mindre her på førsteholdet. Og rent niveaumæssigt, der vil jeg sige, at der er en Odi et skridt eller 2-3 foran Simmelhag. Så jeg tror, det bliver svært at inden for det sidste kommende halvår, men jeg tror, at Sasser skal vi nok komme til at se meget mere til. Det er jeg ikke i tvivl om. Jeg er helt enig, og det er et stærkt U19-hold. Det er jo virkelig begyndt at man kan sige, forstærket her i de sidste par år, som vi også vandt både U17 og U19-ligaen sidste år, FC København. Og med ny træner i dag, Alfred Johansson, der jo har været efter i nogle år på U17. Mm-hmm. Så spændende at se. Så havde vi også U17, de vandt altså 4-0 i går. Ingen af os så den kamp, men virkelig et stærkt U17-hold, vi også har, der ligger med maksimum point efter 8 kampe og en målscore på 38-4. Så hvad der lige sker for det U17-hold? Det er helt vildt. 38-4, det er voldsomt. Ja, efter 8 kampe. som PC nok har brugt. PC har lige været forbi, og han har sikkert også lige fået set kampen med, fra bygningen, og Næstrup også lige forbi, ja, og se det sidste kvarter nok. Stærke signaler selv, mener vi jo ikke, at cheftræner lige skal komme med ud og se her. En aftenskamp i aften mod Nordsjælland, så det var klasse lige at få se de to lige være inde på anlæg og følge med. Stor interesse. Mange folk, der var forbi tieren igen, det er egentlig ikke noget nyt for os, der kommer ud på de her U19-kampe. Der plejer at være godt fyldt op. Og
der må vi lige være nogle lidt sure mennesker, der vi er altså ikke helt tilfredse med, at vi ikke kan tage ud til CU19 og så have en plads at se. Da vi kom, jeg kom et kvarter ind i kampen, du kom 5 minutter ind i kampen. Kom 10 minutter. Ja, 10 minutter, der var altså helt fyldt og proppet, og det er jo fedt, at der er så meget interesse for U19. Men vi synes altså, at et stort klub som FC København skal der være et ordentligt sted at kunne se kampen fra. Hvor man kan se hele banen og stå og så videre. Det er der på ingen måde her. Man ved til træningen, der kan det lige gå med det her lille udhak, der er til fans og så videre. Men jeg ved ikke, hvad løsningen er, men vi er ikke tilfredse med, at man ikke kan have et ordentligt sted at se U19. Når der nu er så mange, der kommer. Man ved, der er mange, der kommer. Der er altid mellem 50 og 100, der kommer til de her U19-kampe. Så det mener vi altså godt, FC København lige kan oppe lidt. Og så vil jeg også sige, dommeren i dag er også lidt spøjs beslutning om, at man ikke måtte... Der er folk, der er ude på tieren, kender til den her høj, der er, hvor der er indhegning, og så er der græs lige på siden af. Så der plejer folk at sidde uden problemer, men det var åbenbart et problem for kampen for dagens dommer. Så det gjorde så også lige, at folk skulle stå endnu tættere. Så en sejr og lidt brok fra os, Torre. Det er måske noget, det kan forvente fremover. Det er noget, vi kommer til at gøre. Som minimum vil vi gerne satse efter 2 gange om måneden det her, hvor vi kommer til at have fokus med mere på vores ungdomshold, der jo er historisk godt. Så det kan I se frem til en masse dækning af U19. Jeg kommer til at dække U19-kampen i Youth League på tirsdag. Og generelt kommer vi bare til at lave sådan nogle her opdateringer for jer, der ikke har tid til måske at tage ud og se U19, eller ikke kender U19-holdet så godt. Ja, et nyt format. I må meget gerne skrive, hvad I synes. Ja, præcis. Også nu, når det begynder, vi ved, strategisk, så bliver det noget, vi kommer til at satse mere og mere på i FC København, vores ungdom. Det har været klart og tydeligt, at det vil man gerne med. Så tænker vi også, det giver mening, at vi følger lidt mere og mere. Ja, så vi kommer også til at sætte på det mere her i Copenhagen Sundays. Så det kan I se frem til. Der er lige nogle ting, vi skal have styr på. I må meget gerne sige, hvad I gerne vil have. Vi kommer til at have et stativ, så jeg ikke står og ryster så meget med telefonen her. Men ellers alt i alt, hvordan synes du, det er gået en premiere på det her? Jamen, det tror jeg ikke, det er mig, der skal bedømme det. Jeg tror, det er folk derude. Det lader vi se. Jeg håber derpå, at det har været brugbart, og noget folk kan se sig i fremtiden. Så at se. Præcis. Jamen, så selvom David ikke er her, skal vi så ikke knytte nævne. Jo. Sige Forza FC. Forza FC. We'll be right back.